Mathias, ganske kort, knyt lige lidt kommentar på kampen mod Alheden IF i lørdags, hvor I taber 3-1. Ja, igen, så taber vi. Vi spiller ikke overbevisende eller noget. Alheden er et fysisk stærk hold, og det blev måske lidt skræmt af i starten af kampen. Vi kom ellers foran 1-0 på et flot mål af Drake der. Men så sover vi det væk igen og får et dyrt gult kort, som koster os. Ja, det koster. Vi skal nu kigge lidt frem mod torsdagens opgave mod Holstebro Boldklub, som også har fået en lige så skidt start som os. Han er fremad, og Holstebro ligger de to sidste pladser. Ja. Hvad bliver det for en kamp? Det bliver en kamp, hvor vi skal have fundet vores spil igen, og vi skal være oppe på duberne fra start af. Vi skal have 3 point på torsdag. Og som sagt, så har Holstebro fået en lige så dårlig start som os. Men jeg føler, at tempoet til træning er steget her i dag, og jeg føler, at vi er klar til på torsdag, hvor vi kan give den 100% gas. Og hvad er dit for kendskab til modstanderen på forhånd? Vi mødte Holstebro B i en træningskamp for en måneds tid siden. Og jeg tror, de stiller med et sværere hold end dengang. Et dårligt hold. Så jeg tror, vi har en chance. Det er ikke et hold, jeg kender spillet godt. Så vidt jeg husker, hvad er de 1-0 i den træningskamp? Hvad er et bud på resultatet på torsdag? 3-1 til Herning fremad. God kamp, Mathias. Tak.